Vi er klar. Her har vi Kasper, som lige vil vise indstillingen af en Danfoss VLT frekvensomformer. Lige præcis. Det første vi gør, når vi skal ændre på vores settings, det er, at vi piller stikket ud her nede under bunden. Det er vores forsyning fra VLT'en over til kompressoren. Så når vi piller det ud her, så sikrer vi os, at vores kompressor ikke starter midt under det hele. Så skal vi have den reset, og den skal over på noget, der hedder initialisering. Så vi går ned under main menu, og så går vi ned her i 14, og så går vi ned og finder her nulstillet funktion. Så går vi ned og finder 1422 drifttilstand. Lige nu står den normal drift. Og så sætter vi den ned i initialisering. Så er vi OK. Og nu er den så reset. Så slukker vi for forsyningen til VLT'er. Det gør vi bare op på hovedstrømmen. Så venter vi til displayet er sort. Og så tæller vi igen. Så skal den lige komme sig. Det er ikke hemmeligt, ja. Så kan vi køre den her startup, som vi altså drive application. Det vil vi gerne. Så vi trykker OK. Så kan vi vælge sproget. Så vil vi gerne have dansk. Så skal vi vælge, hvilken måde vores motor skal køre på. Vi vil gerne have den til at køre asynkron, ligesom den står til. Der er selvfølgelig flere valgmuligheder, men det er den, vi skal bruge. Så skal vi vælge, hvad for en applikation vi kører. Vi vil gerne køre kompressor. Så skal vi vælge, hvad for noget motorspænd vi har, og hvad for noget motorfrekvens vi har. Og der har vi, ligesom står her, 400 volt på nettet og 50 hertz. Så det passer også. Så går vi videre igen. Så skal vi vælge max strømmen til vores kompressor. Der har vi 2,8 ampere. Så går vi lige herhen. Så sætter den ned for 2,80 ampere. Så er der nominal hastighed. Og der har vi på vores kompressor. Det var for langt. Der har vi 1450, så vi er der næsten. Sådan er, sådan for 1450 omdrejninger. Så skal vi have minimum frekvens og maksimum frekvens. Der vil vi gerne have den på 30, og så må den gerne gå op til 65. Så går vi bare hen og går op her. Så går OK. Næste. Det her, det er det er tiden imellem, der må starte og stoppe. Og nu her, for at demonstrere, så sætter jeg den bare ned på 0, så den må starte, lige så snart jeg giver den lov. Men normalt, så vil man gerne have en tid der. Så skal vi svare på, om den indeholder en bypassventil. Det gør den ikke, så vi lader den stå ved nej. Så skal vi vælge, om man kører med åben eller lukket sløjfe. Der vil vi gerne have lukket sløjfe. Så skal man vælge, hvordan man måler sit tryk, og det gør vi med tryktransmitter og bar, så det passer. Så skal man vælge området, føler området, hvad den kan måle fra til. Og vi har ligesom der står her, fra minus 1 op til plus 12, så det er dejligt. Og hvad for et signal den udgiver, der har vi 4-20 mA, så det passer også. Så står der her, noget man skal passe på, når man forbinder den. Det er fordi, når man skal forbinde sin tryktransmitter, så skal den ind på hernede i, så skal den i klemme 30 og klemme 54. Så det er ligesom det står der. Så skal man vælge setpunkts enhed, der kan man også vælge Fahrenheit og bar. Vi vil gerne bare have det i grader. Og kølemiddels type, der har vi 134 A, så går vi lige ned og finder.
Der var den. Så går vi videre til næste igen. Så er vores sætpunktstype. Vi skal på, om den er fast, eller om den er flydende, og vi vil gerne have fast. Fordi vi vil gerne bare holde et fast sætpunkt. Vores sætpunkt, det ligger til minus 20 grader. Går vi bare hen, skruer den her op. Minus 20. Høj sætpunktsgrænse. Der kører vi den bare op til 50 grader. Og vores lave sætpunktsgrænse, det er minus 60. Det her, det er noget, man skal aflæse på sin tryktransmitter, hvad den kan holde til, og hvad den ikke kan. Indtast udkoblingsværdi. Der vil vi gerne have minus 26, fordi vi har stået og leget lidt med dem nu frem og tilbage, og der vil vi finde ud af, at det er rigtig godt i forhold til vores pump down. Og vores indkoblingsværdi, den har vi sat til minus 10. Så jeg spørger den, om man vil konfigurere pack control, og det vil vi ikke i det her tilfælde. Det er brugt, hvis man har flere kompressorer på samme VLT'er. Det har vi ikke. Så går man bare videre, og så er den opsætning af kompressorer udført. Så har man følgende valgmuligheder. Man kan køre den igen, man kan gå til hovedmenu, og man kan gå til status. Jeg vil bare gerne til status. Så sætter jeg den lige i overfærd. Og så sætter jeg stikket lige til vores kompressor nedenunder igen. Og lige igen. Prøv lige reset. Nu har vi en alarm. Så prøver vi lige at her og tænde for vores kompressor. Så stop, siger den. Så kan det være fordi, at vi har behov for at gå ind og ordne i vores digitale indgang. Så jeg sætter den lige off igen, så trækker jeg stikket ud til vores kompressor. Så går jeg ind under. Og her ind under betjening og display. Så går jeg ind under. Den her, den vil vi gerne til at stå til 16-17 sted. Og så vil jeg gerne have den her til at stå til 62. Det er perfekt, som det er. 22 vil jeg gerne til at stå til 16-14. Den der vil jeg gerne til at stå til 16-13. 15-02. Så skal vi ud i en anden main menu, ud i dem der hedder 5. Det er vores digitale ind- og udgang. Så vil jeg gerne ind i 5.0 først. Digitale indgang, den vil jeg gerne så stå 0. Så det er faktisk 0. Og 5.01, så vil jeg gerne til at stå i 1.
skal jeg ned og finde vores klemme 18-19. Den finder jeg nede i... Der vil jeg gerne til at stå i 8, og klemme 19, der vil jeg gerne til at stå i 0. Sådan der. Så skal jeg lige ud og finde 5-12 og 5-13. Så skal jeg klemme 29. Den stiller jeg op i ekstern spærring. Bum, og så klemme 27. Hvor gemmer den så henne? Og den gemmer sig nok hernede. Der, klemme 27. Den vil jeg også gerne tage så ekstern spærring. Det er der. Ekstern spærring. Og så prøver jeg bare at gå ud igen til status, og så er min alarm væk nu, og så er den i auto on. Og så starter vores kompressor. Så selv efter man har kørt en guide, så er det vigtigt at tjekke alle sine digitale udgange. Det gør jeg, at vores kompressor starter. Nu. Husk at sætte stikket i igen. Ja, tak til Kasper. Selv tak.